Hej, mit navn er Susan Halthed, og velkommen til byens perler. Og her står vi så ved en af Højbys perler, nemlig kirken. Og nu går vi ind i kirken for at se, om der er nogen, vi kan snakke med. Ja, det lyder som, der er nogen, der vil synge. Hej, vi er fra Perler. Byens perler. Vi vil høre, om du ikke vil med ud og snakke lidt. Jo, det vil jeg da rigtig gerne, altså. Ja, jeg vil først gerne lige høre, hvad betyder kirken for dig? Altså, kirken, det betyder bare rigtig meget for mig. Altså, det var byens stolthed. Og jeg synes også, det er meget smukt, at alle gravstenene er udsmykket så flot. Ja, hvorfor har du valgt at synge inde i kirken? Altså, det har jeg valgt for pengenes skyld. For pengene? Ja. Er du kristen? Nej. Det er du ikke. Nej, jeg holder med djævlen. Ja, okay. Er der nogen her, der betyder noget for dig? Ja, min far burde det betyde noget for mig, eller? Ja, må vi se hans gravsten? Det må I da. Ja, det er som min far, Hans Langkilde. Han døde i 1836. Jeg er 16. Det betyder meget for mig, at han er her i dag. Godt. Ja, og nok om den tragedie. Nu vil vi videre og se, om vi kan finde flere perler. Ja. Vi går op mod Brugsen. Ja, på vej til Brugsen, men det er en meget løjerlig fyr. Ham vil vi have en snak med. Hvad laver du her? Hvor skal du hen? Jamen, jeg skal jo ind til banegården. Jeg bor inde i Odense, men hver dag skal jeg på arbejde, og jeg arbejder lidt længere nede på Pitteløj. Hey, hvad betyder Brugsen for dig? Brugsen? Ej, det er mest Højby, der betyder noget for mig. Ja, okay. Men jeg handler også nogle gange i Brugsen, hvis jeg lige skal have noget at drikke. Ja, okay. Vi bliver nødt til at gå videre. Og her står vi ved Superbrugsen. Tit handler du egentlig i Superbrugsen? Jeg handler rigtig meget, og jeg skulle lige til at købe nogle ting, men så... Ja, jeg kan se, at de har altid friske varer. Jamen, altså, jeg har lidt svært ved at gå rundt derinde, fordi min far er besvimet. Ja? Ja. Det er jeg ked af at høre. Ja. Ja, vi er næsten færdige for i dag, men vi skal lige have et interview med en mand, der ved utrolig meget om Højby. Og det er planter. Goddag. Goddag. Du hedder Fabi Røde. Nemlig. Ja. Altså, jeg vil gerne fortælle dig om sneglen. Ja, sneglen. Den har en bueform, for det er en rundsnegl. Ja. Og det er Højby meget kendt for her. Meget kendt. Så vil jeg gerne fortælle dig om irantisser. Det her, det er irantisser, fordi de lugter sådan en tis. Lugt. Det her, det er irantisser, og det er fordi de lugter sådan en tis. Lugt, tis. Ja. Ja, og hvis du kigger op, så kan du se, det er et robusblad. Det er fordi, det ligner en robuskerne fra de græske anarietræer i Alaska. Ja, det var meget spændende at vide noget mere om alle de planter i Højby. Nu bliver vi nødt til at slukke for i dag. Ha' en god weekend! Og så er der farveldans. Ja, vi siger farvel. Ja, stop så.